altid på at like og alle mine film ude på min YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Så nu ved I det. Det er bare om at komme i gang at få liket alle mine film ude på YouTube. Sådan der.